Yes, jeg skal vise bionomalkoefficienten for at sætte rene regel 3. Og først så gør jeg det lige at skrive det op. N minus R minus 1. Yes. Og så omskriver til det bionalkoefficient ved at sætte det i vores formel, der lyder så skriver jeg udrupstegn divideret med R udrupstegn n minus 1 minus r udråbstegn plus så tager vi n minus 1 udråbstegn divideret med r minus 1 udråbstegn gange yes, og det næste, det vi gør, det er, at vi fjerner r minus 1, ovenover fordi de to et-taller går ud med hinanden. Og hvis vi det, vi skal skrive nu. Og det første del, den her del, er bare stå. Plus skriver vi n minus 1 udråbstegn divideret med r minus 1 udråbstegn gange n minus r udråbstegn. Yes, det næste vi gerne vil, det er at finde en fællesnævner på vores sprog. Og det gør vi med, at vi forlænger på den her side en r, og vi forlænger den her side med et r, så vi får vores ønskede formel. N minus 1 minus r fakultet gange n minus r. Og herover så forlænger vi r, skriver vi n minus 1 fakultet gange r. Her skriver vi r minus 1 udråbstegn n minus r udråbstegn gange med r. Yes, og nu vil vi så reducere udtrykket, så vi får en tydelig fællesnævner. Så skriver vi n minus 1 fakultet gange n minus r divideret med r fakultet gange n minus r. Og herover skriver vi n minus 1 1 fakultet gange r divideret med r fakultet gange n minus r fakultet. Og så vil jeg nu lægge brøkkerne sammen. Yes.
ganget n minus r plus n minus 1 fakultet gange r. Vores fælles nævner bliver så r fakultet gange n minus r fakultet. Yes. Så skulle vi gøre hernede, da vi trækker n minus r ud fra parentes. Det vil jeg så gøre nu. Så skriver vi n minus 1 fakultet gange n minus r plus r fakultet. Samme fællesnævner er fakultet gange med n minus r fakultet. Og så går r ud med en anden. Så skriver vi n minus 1 fakultet gange med n divideret med r fakultet gange med n minus r fakultet. Og så ja, så det der n minus 1 fakultet gange n, det er det samme som skulle bare skrive n fakultet. Så det er det samme som skulle n fakultet. Og så får vi sætningen, at det er bare n fakultet, eller udtrykket n fakultet byttet med r-fakultet n minus r-fakultet. Og så det vi kan sige her, det er, at for sandsynligheden k n og r er et udtryk for sandsynligheden for antal r-gevinster i et n-antal forsøg.